Moin Tobias. Moin Rasmus. Jeg skal lige kigge på sådan en fin 450 Ja. Mark II. Ja. Hvor stor er sådan en motorsav? 50 kubik og så en 15 tommer svær og mig 5,1 kilo. 5,1 kilo, det var faktisk ikke, fordi det var så galt igen. Nej, og 2,4 kW motor, så Ja. det kan lidt. Det er jo en Husqvarna 450 Mark II motorsav. 50 kubik, som du siger. Ja. Skal vi ikke lave et rigtig godt tilbud på sådan Jeg en? synes lige, vi skal kappe toppen af prisen. Skal vi kappe toppen af prisen Ja, på det den? synes jeg også. Ja, normalt koster sådan en sav her 5.199 kroner, inklusive moms. Men Hvad kan du så give mig nu? lidt hovedregning og lidt god pris, så synes jeg, at vi saver toppen af den her, ligesom vi gjorde ved den tidligere motorsav. Det synes jeg var en god idé. 4.399 kroner, inklusive moms. Lyder det ikke som en god pris? Kæft, jeg har kappet prisen godt af. Ja, det er næsten mere end toppen bare. Så skal man bare huske, at det her tilbud, det gælder kun fra i dag til og med den 20. december. Men Tobias, når du netop står med sådan en her, hvad er det, vi skal huske at lægge lidt vægt på her? Man skal huske at have sikkerhedsstyr på. Mm. Men er det nok, du har på der? Prøv lige at vente lidt. Nå, jeg har mange hjelme og støvler. Husk et par gode sikkerhedsstøvler. Om det er en støvle eller en sko som den her, og en god hjelm. Vi er her kun én gang, og vi skal passe på os selv. Ses vi i morgen, Tobias? Tror jeg nok, vi gør. Moin. Moin, ja.